Min kære dreng, jeg har jo altid holdt på, at en mand skal gifte sig, når hans tid er inde, og det er din nu. Men er han borte og løbe hornene af sig, og det har du jo også gjort meget for at gøre. Du har måske ikke lagt mærke til det, men jeg, din far, har i det stille ganske uanmærket gået og lagt mærke til, at det alligevel ikke betød noget med alle de andre. Ulla og Ellie og Sonja, og hvad de nu hed. Selvom du hver gang har følt dig lun i betrækket, som man siger, både da du kom sammen med dem, og med Bente og Elinor og Vicky og Bertha, og alle de andre. Ingen nævnt, ingen glemt. For ikke at tale om vores lille øjesten, Åse, som vi jo gerne havde set, at du og hun. Men det skulle altså ikke være. Så var det, som jeg kunne føle, at der ikke var hjerte med. Det var, med andre ord, naturen, der kaldte, og ikke ægteskabet, som jo også er noget ganske andet. Men da så Yrsa kom til, så var jeg klar over, at nu var den der. Det er noget, som er svært at definere. Man kan kalde det skæbnen. Men da jeg blev repræsenteret for Yrsa, vores søde lille Yrsa, som ser der og ser så sød ud, så syntes jeg straks, at det var den helt rigtige kone for dig. Og det ved jeg også, at du selv vil synes, selvom omstændighederne ikke befandt sig sådanne, at det var nødvendigt at begifte med det samme. Men det vil sige var, at man snakker så meget om moderfølelsen, både i bøgerne og også privat, mens der jo ikke er så mange at beskæfte sig med faren. Og ingen i denne kreds vil forstå mig, alle vil misforstå mig, når jeg siger, at Svend Åge og mig har altid haft et enestående forhold til hinanden. Og Svend Åge altid er kommet til mig, hvis at der ikke var andet at gøre. Og jeg kan godt i den kreds sige, at der ikke har været det, som at vi har kunnet snakke om på en rolig og særlig måde. Og det skal jeg have tak for, min dreng. Der er ikke mange at ved, og mindst af alle mig, hvad det betyder for en far at have en søn, der også er en kammerat. Og det vil du selv komme til at erfare, Svend Åge, her om nogle måneder, hvis at det der bliver en søn, som er lille Yrsa, lille Yrsa, som sidder der og ser så sød ud med sin lille opstopper og fregnerne. Men det er jo ikke det øre, det kommer an på. Hvis at det der bliver en søn, som er lille Yrsa, skænker dig for tidlig. Må jeg på egnes og vegnes kone, hvis mig, når jeg derfor har rejst mig her i denne lejlighed, skyldes det blandt andet et ønske om, at du må lære at kunne indse, som vi andre også har været nødt til, at ægteskabet også har sine værdier. Du opgiver i dag din frihed til at gøre, hvad fanden du vil, og selvom man jo heller ikke som gift behøver at være fanatiker og stille sig helt uden for det polariserende liv, så kan det jo ikke undgås, at det bliver noget andet. Jeg er ikke i tvivl om, at du også vil være denne situation voksen, og skulle der alligevel være noget, som ved du altid, at du kan komme til din far, på hvilket tidspunkt af døgnet jeg vil. Ja, og så vil jeg her ved bede selskabet med mig rejse Svend Aarhus mor op og udbringe et nifoldigt leve for vores brudgom, min store dreng, Svend Aarhus.